Hej, what the fucker! Før vi går i gang, vil jeg rigtig gerne give et shout-out til Thisted, X-Dragon Place og Louise Arnække. Tillykke, I fandt Videnskabsmaria. Hvis I gerne vil have et shout-out, så find Videnskabsmaria i den her video. Okay, lad os bare komme i gang. Hej, what the fucker! Larven er en af de mest fantastiske væsener på jorden. Den minder endda meget om min Pokémon, fordi den transformerer sig 2 gange i hele dens liv. Først fra en larve til en puppe, og derefter til en smuk sommerfugl. Men hvordan bliver en larve om til en smuk sommerfugl? Det er et kæmpe mysterium, og i dag skal vi undersøge det sammen. En sommerfugl finder typisk et godt sted at lægge sine små æg. Ofte er det altid på træer eller på blade. Forskellige typer af sommerfugle er tiltrukket af visse typer af planter. Det tager så 4 dage for ægget at knække. Larven er på det tidspunkt så sulten, at den ender med at spise sin vej ud af sit æg. Når den er ud af sit æg, begynder den hurtigt at spise løs på hvert blad, den kan støde ind på. Larven spiser meget og vokser meget hurtigt. Efter et par dage finder larven et roligt sted under en gren for at lave sin puppe. Det er også det, man kalder for metamorfose, som er hele processen for, hvordan larven transformerer sig om til en sommerfugl. Den mest komplicerede del af metamorfose er puppestadiet. Det er også her, transformeringen begynder. Men hvad foregår der inde i puppen? Det er særlige hormoner, som sætter larvens transformering i gang. Nogle hormoner sørger for, at larven skifter hud, og så er der også andre hormoner, som man kalder for ungdomshormoner, der sørger for, at den går over i et nyt stadie. Inden i selve puppen bliver larven om til slim. Selve slimet indeholder mange proteiner og fibre. Det er lidt ligesom ingredienserne. Nervesystemet og vejrtrækningskanalerne bliver videreudviklet. Hjertet bliver større, og puppen tilpasser sit fordøjelsessystem, så larven er klar til at spise, når den endelig bliver om til en sommerfugl. Langsomt transformerer larven sig om til en sommerfugl i løbet af 10 dage. Det er sådan et utroligt fænomen, at forskere ikke engang ved, hvordan det fungerer. Nogle af larvens organer bliver nedbrudt, andre bliver omdannet, og så er der også nogle, der bliver bygget op helt på ny. For at gemme sig for rovdyr, vil puppen ændre farve for at matche præcis den farve, der er i baggrunden, så den ikke bliver set. Tiden, som larven tilbringer i puppen, svinger meget. Nogle arter er under 2 uger i puppen, andre kan være der i 10 år. Til sidst kommer den ud fra sin puppe som en smuk sommerfugl. Og det mest interessante ved det er, at sommerfuglen stadig kan huske sit liv som en larve. For ikke så lang tid siden blev der foretaget en undersøgelse, der har vist, at sommerfugle sagtens kan huske ting, de lærte, da de var en larve. Hvilket betyder, at transformeringen ikke sætter dens minder. Hvad synes du var mest interessant ved sommerfuglelarven? Læg dit svar i kommentarfeltet, og tak fordi du så med.